Sikkertip. Mit navn, det er Carsten, og jeg har dræbt Aske. Njahahaha. Nej, eller sjov. Det var mig. Jeg har lavet en lille, tænkt mig at lave en lille opdatering i mit nye studie om hvad der kommer til at ske her på det seneste. Det kommer nok til at gå lidt lang tid, før jeg laver en ny video igen, for min computer den lægger meget, når det jo er, at jeg optager. Så det er derfor, at jeg sparer sammen til en computer. Så den får jeg sådan cirka til jul. Så glæder jeg til det. Der vil komme Redstone-video ud, når det er, og survival-video, og måske jeg lave på tutorials til alle mulige giveaway, og så videre. Måske jeg tænker mig at lave noget vlog med det, men det er noget helt andet Minecraft. Måske jeg også lave noget LOL. Det har jeg sgu ikke rigtig fundet ud af endnu. Men det vil jeg nok finde ud af. I kan også skrive kommentarer, hvad I ellers synes, jeg skal lave. Ellers i den her video har jeg tænkt mig at vise jer mit nye studie. Her har jeg mit kamera, sidepladser, lille vandfald ting. Jeg kan også godt vise det udenfra. Jeg skal vise det, hvis jeg lige ud og vise udenfra. Og det jeg spiller i den her video, jeg viser en server. En god server, der hedder Timbercraft. Sådan lige kan logge ind. Ja, til Timbercraft. Og der vil være et link til IP'en i deskriptionen. Og har en masse gode ting. Og der er ild i mit hus. Det er ikke sejt. Det er slet ikke sejt. Nu har brændt TC i fladet. Sådan. Nu har jeg fikset det. Jamen, det er en meget fed IP. Og der kommer sgu ikke et link i deskriptionen. Den kommer til at stå her nu. Så. Og der kommer også et i deskriptionen. Jeg kan bare kigge der. Jeg har mit lille hus. Mit pæne hus. Jeg kan også vise det spawnen. Har en masse fede ting. Regler det hele. Og et stort flot hus, der er blevet griefet. What the fuck? Det tror jeg bliver glad for at se. Og I så sikkert tænker, hvad fanden er Ulrik? Ulrik, det er Chibi, Mr. Ulrikist. Han er en vaskebjørn. En snu vaskebjørn. Han ejer serveren. Han er utrolig sej. Der kommer også et link til hans kanal i deskriptionen. Jeg har ikke tænkt mig at vise med den her video, men farvel. Peace out.